Hej så alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en video her på Brud. I dag der sidder jeg altså her sammen med Maria og Tobias og Henrik. Og jeg sidder altså på Sukkertoppen i Valby, og det er fordi, at I er nomineret i kreativ konkurrence. Hvad tænker I om det? Det er fedt, vi er kommet videre, synes jeg. Ja. Klap på skulderen, kan man sige, på det arbejde, man har gjort. Det kan man være stolt af, synes jeg. Ja, det er klart. Det skal man altså også. Jeg snakkede jo sidste gang med en gruppe, som har lavet en sang, men I har så lavet en film. Jeg havde altså også lavet en film, hvis jeg skal være helt ærlig. Kunne I tænke jer, at vi så lidt af bidraget? Tænk på sagt. Jeg har jo filmen lige her, hvis det er. 20, 22 max. Så det er gutterne, der sidder og hygger sig. Spiller lidt kort. Spiller noget kort og spiller 99. Altså, det er jo, det er lige noget meget, hvad vi plejer, kan man sige. Det er så dejligt at få en besked. Det er meget for en besked, ja. Yes. Og så skal man selvfølgelig lige spare, og når kæresten spørger. Det er klart. Der havde vi noget tidspres i forhold til at producere filmen, så beskederne kommer lidt langsomt. Men det er ikke meningen med filmen. Ideen er ikke... Nej, men man skal også have tid til at læse den, hvis man ikke læser så hurtigt. Det er rigtigt. Men her er det meget i fokus på, at vi ligesom har mig i forgrunden og gutterne i baggrunden. Altså, jeg er adskilt fra dem, og det eneste, der ligesom altså, lyser mig op, det er skærmen. Det blå lys fra skærmen, mens de sidder og hygger videre. Og så får man jo som ser et indblik i, hvad det er, han får beskeder, som vennerne ikke får. Altså, vi bruger ligesom det der fokusskift fra, at ligesom, der er ham, der på fokus på, og de andre er ude af fokus, ligesom, for at vise, at ligesom, han er ude af fællesskabet. Ja, det er ham, man skal fokusere på. Ja, ja, det er vi. Ja. Ham er beskeden, ja. Hans reaktioner på dem, og hun er jo ikke så flink, kan man sige. Nej, hun er ikke så flink. Nej, det er jo lidt pointen med det hele. Altså, han får en masse nedværdigende beskeder, og altså, det er jo det, der er det psykiske vold i den her. Det er, at hun ligesom ikke behandler ham ordentligt. Nej, han har det godt nok ikke sjovt. Han vil gerne sidde om sammen med gutterne, men han sidder der, og så skal bruge tid og energi på det. Endnu nok, ja. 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 Hvis du elsker mig, så kommer du hjem. Ja, jeg vil bare gerne have ham hjem. Ja, hvilket er altså helt vildt ultimatum, altså. Nej, det bliver sgu ikke i dag, men jeg har fået det. Og så ender du så med at tage hjem. Ja, fordi at... og der siger jo til de andre, at jeg har fået det dårligt, fordi jeg vil jo heller ikke sige til dem, at det er kæresten, der kalder, fordi det er også... Det er klart. Så her der er det der er ligesom for at vise, at han tør ikke stå inden for det, der han bliver udsat for fra kærestens side. Og det er jo ikke specielt, det er hverken godt for hans venskabs skyld, det kan jo ikke bare være på den måde. Og så er det jo super nedbrydende for ham psykisk. Ja, jeg synes, det er virkelig god film. Man kan godt se det højt niveau, det her, at I ligesom har gjort det der med, at man... I går også ind og så ændrer I lyden jo. Altså, det går ind af beskederne, man kan høre, og at man kan godt høre dem, der snakker i baggrunden, men det er meget skruet ned, og det er sådan next room-effekt-agtigt. Ja. Det synes jeg er virkelig cool, og I har sat beskederne ind. Hvordan har det været at så arbejde med psykisk vold? Fordi altså, i hvert fald i film, fysisk vold, det er der jo ingen tvivl om, hvad fysisk vold er. Nej. Men psykisk vold? Det var meget svært det med faktisk at skrive beskederne, sådan, så man får det fortalt historien. Sådan, så man meget tydeligt kan se det, fordi psykisk vold er jo meget svært at genkende. Både for dem, der er i det, der ligger han jo heller ikke mærke til, at der er noget galt der. Og dem omkring ham kan heller ikke se det. Så det er jo det der med, at man skal i beskederne kunne vise, at der er noget psykisk vold. Det er meget sådan, altså, det er sådan en usynlig ting for mange personer, altså man kan ikke selv se det, når man sådan er i det. Og så er det også derfor, vi ligesom valgte at gøre det over beskeder, fordi jeg tænker også, den måde, mange de oplever det over, fordi det er en måde, man ikke sådan ser, hvad det indgår i de her beskeder her. Og som du også siger, det kan være, at personen, der selv er i det, ikke engang ved det. Nej, ja. Præcis. Altså, fordi det ved ham i videoen der i hvert fald ikke. Han vil jo selvfølgelig gerne bare hjem til sin kæreste, fordi det er jo... Altså, jeg har haft en kæreste gennem snart 6 år. Ja. Man nyder jo virkelig deres selskab også. Men man skal også bare huske, at man kan altså også godt være sammen med gutterne, og så lige lægge kæresten på... Hun udnytter det. Ja. Jeg synes i hvert fald, at den er virkelig god. Hvorfor var det, at I meldte jer til kreativ konkurrence? Altså, vi havde valget mellem en 3-4 opgaver, vi kunne lave i vores kommunikation IT-timer. Og ja, så det var jeres lærer, der sagde, at I skal lave en af de her opgaver. En ud af 3-4 opgaver. Vi fik noget medbestemmelse. Og de andre, det var forskellige tidspunkter. Altså, det passede bare bedre og virkede mere interessant at producere noget til Brud Tavshov. Det er sgu da sejt af jeres lærer. Det synes vi også. Altså, ja. Det er også et spændende emne at arbejde med, fordi man hører ikke så meget om det til daglig. Så det var meget spændende at lære mere. Det var sådan et hårdt emne at lære mere om. Men nu lavede I en film, og der er nogle i jeres klasse, der har lavet en sang. Hvorfor valgte I at lave en film? Vi synes bare, det er lidt mere spændende, og det er lidt mere sådan et mere spændende forum og ligesom udtryk sig af, synes i hvert fald. Og altså ideen her, der var der også andre grupper, som lavede en plakat ud af den, men vi synes, det var mere interessant at prøve med en film, og ligesom man kunne bruge nogle mere spændende filmiske virkemidler i forhold til, som vi også bruger med fokusskift og sådan noget der. Ja, man har mere tid end
et billede her, så man bliver sådan kun mere ind i det. Nu skal vi bare være ærlige, det er jo ikke nemt at så lave en film eller sang eller noget som helst, men hvad var det sværeste ved at lave den her film? Hvis der altså var noget svært, det kan jo være, der er slet ikke. Ja. Jeg tror, at enes i gruppen, så vi havde alle sammen sådan forskellige måder, at sådan, vi gerne ville udføre det på, og sådan forskellige idéer op i hovedet, så det var ret svært sådan, ligesom at finde én ting, som vi alle sammen kunne enes om, og hvad der fungerede bedst. Men da vi fandt det, og var meget enige om platformen med, at det skulle være beskeder, der skulle skrives, så også det med at skrive beskeder, som igen, som jeg sagde før, som virkelig viste den psykiske vold. Mm. Ja. Fordi det jo er så svært at se. Ja, jeg har jo gjort sådan, at det er en drengegruppe, og så jeg går ud fra, at hans kæreste er en pige, jo. Som skriver. Ja. Man kunne jo også godt have lavet den anden vej rundt. Hvad tænkte I om, at det lige præcis skulle være pigen, der er udsat for det? Nu går vi på HTX, så er ikke så mange piger i vores klasse. Det. Okay. Så det var lidt en drengegruppe, ja. Så det var sådan, det var det, der gjorde det. Det var det, der var bedst muligt. Der var også det, at hvis man kigger ind på jeres Facebook-gruppe og læser igennem mange af kommentarerne på mange af jeres opslag og kampagner, så kan man faktisk se et gennemgående træk af, at det faktisk er rigtig mange drenge, der kommenterer under jeres billeder. Så fandt jeg så rigtig mange beskeder fra fyre, der havde stået i samme situation som vores karakter her. Så I har faktisk fået lidt inspiration inden for både tavsheden og sociale medier der? Ja. Så hvor meget vidste I om psykisk vold, inden I startede? Altså jeg vidste næsten ingenting om det. Ja. Altså, og så var det ligesom et forløb, hvor vi ligesom, okay, så tog vi det op i klassen, nu skal vi lave den her film her, eller lave et produkt til den her kampagne. Og så skulle vi ligesom bare undersøge det og ligesom gå i dybden på jeres side. Okay. Og så lærte vi ligesom noget om det der, fordi altså, jeg vidste næsten ingenting om det, inden vi startede forløbet. Hvad så med efter jeg lavede filmen? Hvordan er det så nu? Hvor udbredt problemet var. Altså det var jeg slet ikke klar over. Også fordi det der med, at det er jo en ting, vi ikke rigtig snakker om. Og så lige pludselig fandt man ud af, okay, det er mere udbredt, end man lige tror, ikke? Men det beviser nok også det der med, at okay, det er måske mere usynligt, end mange ligesom sådan går og tænker over. Altså for vores normal vold, ja okay, så ved man, når det er sket. Men psykisk vold, det lægger man ikke lige så meget mærke til. Nej, lige præcis. Tusind tak, fordi at I gad os fortælle lidt om jeres film. Og tusind tak, fordi I for det første har lavet en film. Jeg synes, den er virkelig god. Jo tak. Jeg går selv mest op i film. Det er jo klart, når jeg laver YouTube og sådan, og jeg kunne virkelig godt se, at det der, det var højt niveau, ligesom jeg så den. Kæmpe tusind tak til jer derude, fordi I så med. Husk at give videoen like og subscribe til den her kanal. Og så endnu en gang bare lige tillykke, fordi I er nomineret. Tak fordi I så med. Vi ses næste gang. Hej!